Der drejer skærmen med os. Jeg optager nu, ikke? Jo. Ja, men hvad er det, jeg skal have noget bid i? Ja, værsgo. Nej, det kommer til. Skal du bare bide svampen her? Jeg tror den her er en god idé bagefter. Skål for Jeppe, mens du lever. Har du god vinkel, eller? Vil du filme? Nej, jeg kan ikke. Du vil ikke lige få en kirser, jo. Men jeg vil gætte på. Okay, hvor mange stemmer for, at man skal sige sammen? Er du klar? Skal det ikke være omkring? Så er det mig, jeg kan ikke se det. Hvad siger I andre? Jo. Prøv til at gøre her, Mads. Klar? Jeg er ikke igennem, men ikke spids nok. Ja, den er. Ja, det skal gøres med 0 først. Er der hul? Skal den næste? Ja, der er hul. Men den kommer ikke igennem. Har du sådan noget, du kan proppe ind i hullet? Ja, men den kommer ikke igennem. Jeg kunne ikke komme igennem. Ja. Jonas? Der er hul. Og det var Ja, det bløder ikke. Det bløder Det er bare nå der. Nå ja, nu er det der. Nu kan den på røde Så er det på der. Nej, den er ikke spids nok. Har du knogl? På nålen. Jeg bliver fint med det, jeg vil sige. Det kan vi sgu jo ikke rigtig mere. Så I kan lande en bagefter. Det er kraftigt noget af mine fingre. Så er det bare den eneste, der har hørt det. Vi så åbenbart den eneste, der har hørt det. Det er han har været. Det er mere. Har du vendt nålen forkert, eller hvad? Er den igennem? Jeg kan godt mærke, at det kommer til at gå pitchen, altså få den anden igen. Så tuder. Det gør jeg. Du er fucking Jeg kælling. ved, du har ikke drukket nok. Husk sterin. Ikke sikker på den. Der kommer en form af PFC. Live. Det skal du sagt. Hey. Så nu simpelthen ansigt. Masser af ansigtsudtryk. Ansigtsudtrykket er guld. Kilder hun er med. Kilder. Det bliver meget. Totalt vandfald. Var det ikke mindre ondt, hvis man lægger is op i øret? Hvor kommer alt dit blod fra? Ja, den kommer det blod fra. That's a good one. Oh yeah, that's a spot. Men nu bare gjort. What about me? Den er igennem, ja. Go, Jeppe! Den er ikke nok igennem. Do it. Skal vi have den helt igennem? Ja, nu bare få det fucking gjort. Stand done. Go. Den er helt igennem. Smile. Ja, der er ingen problem. With needles and whiskey. Yeah.